Observer dit åndedræt. Velkommen til din åndedrætsøvelse. Inden vi begynder, så sørg for, at du er et sted, hvor du føler dig tryg, og hvor du ikke vil blive forstyrret. Find dig godt til rette, enten siddende eller liggende. Og sørg for, at din ryg er lang, og at du har plads til at trække vejret frit. Lad kroppen lande, og giv dig selv lov til bare at være lige her og nu. Luk dine øjne, hvis det føles trygt for dig, og begynd stille og roligt at vende opmærksomheden fra den ydre verden til din indre verden. Der er intet, du skal præstere eller opnå i dette øjeblik. Bare være til stede med dig selv og dit åndedræt. Dette er en tid kun for dig. Det kan være svært at give slip på alle de ting, vi skal nå at gøre i hverdagen. Men lige nu, lige her, kan du tillade dig selv at give slip på alt gøren og invitere et øjebliks ro og nærvær ind. Jeg vil invitere dig til at prøve ikke at have for mange forventninger, og til ikke at dømme dig selv, mens du er her med dig selv og dit åndedræt. Så undervejs, hvis du tager dig selv i at dømme eller kigge og lede efter et mål, så blidt mind dig selv om, at det eneste du skal er bare at være til stede og observere. Bring nu din opmærksomhed til dit åndedræt. Du skal ikke ændre på det. Lad det være lige som det er, uden at forstyrre det. Alt du skal er bare at observere og lægge mærke til dit åndedræt. Hvordan føles det bare at være med åndedrættet? Kan du begynde at invitere noget nysgerrighed ind og virkelig gå på opdagelse i dit åndedræt? Kan du dykke ned i åndedrættet og virkelig observere, hvordan det egentlig er i øjeblikket? Passerer luften ind og ud gennem næsen eller munden? Er indåndingen længere eller kortere end udåndingen? Er dit åndedræt kontinuerligt eller fluktuerer det? Hvordan er temperaturen på luften, som passerer ind? Og hvordan er temperaturen på luften, som passerer ud gennem kroppen? Så hvilke sensationer observerer du i din krop, når du observerer åndedrættet? Hvordan trækker din krop vejret? Og hvor i kroppen mærker du åndedrættet? Tænk på åndedrættet som en ven. En, der altid er her for dig. Du behøver ikke at gøre noget for, at den er her. Den er trofast, tålmodig, og den spejler, hvordan du har det. Måske har du aldrig rigtig mødt dit åndedræt før. I dag inviterer du det med ind, og begynder at opbygge et forhold til det. Mød det med nysgerrighed og med nærvær. Som om du lytter til en ven, du gerne vil lære bedre at kende. Nu giver jeg dig lidt tid her til bare at være til stede med dit åndedræt. Observer, mærk efter og lyt til kroppen. Og hver gang tankerne vandrer, så blidt vend opmærksomheden tilbage til dit åndedræt, uden at dømme.
Hvis du er gledet væk, så bring blidt opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Det er tid til stille og roligt at vende tilbage fra øvelsen. Begynd så småt at blive opmærksom på, hvordan du har det indeni. Hvordan har du det efter denne lille øvelse? Bliv opmærksom på rummet, du befinder dig i. Underlaget under dig. Og lydene omkring dig. Bring lidt bevægelse til kroppen. Og når du er klar, kan du åbne dine øjne og komme tilbage.